virker godt, det der. Ja, det gør det. Det koster sådan en fætter der. Det er uden vogn. Nej, der får vi fælderen. Ja, okay. Jeg tror faktisk, vi gav 80, men vi købte også en vogn. Ja, det er... Ja, det er godt. Ja. Men altså... Det er fuldstændig som single-klipper. Ja, det er områdsklipper. Ja, vi er rigtig glade for det der. Det er fedt, altså, så kan du klart, du kan kraftigt køre 15 km i timen ind over Lindsmann. Hvad fanden er du i Ådal nu? Hvad er det for mig? Jeg synes, den er bedre, den der, fordi der er ret på den i stedet for ro. Ja, i stedet for stængerne. Ja, nu så jeg Toros er kommet med